Vi skal huske, at distancen er 2011 meter, og vi så småt har 100 meter frem til start. Og så skal de have sendt afsted deltagerne, og lad os se, hvordan det går, når deltagerne er sendt afsted til Broline Copenhagen Cup 2011. Viola Silas hurtigt fra start, indvendig Leading Lantern, Classic Grand Cru er med, men det er 3 Viola Silas. Local Const stille og roligt sidder bagerst i feltet. I tredje spor kommer nummer 7, Joke Face. Men det er Viola Silas i føring. Inde bagved sidder ikke Classic Grand Cru, og så kommer den fremad nu, den store, stærke 7 Joke Face. Og Joke Face køres fremad. Frederik Persson har tidligere sagt, at han vil have et rygløb, og så er det Joke Face, der er på vej til føring. Samtidig kommer Flemming Jensen med nummer 9, Local Cons, i tredje spor. Der bliver fart på det løb af de første 500 meter afviklet. Det sker på 11,5. Local Cons på vej fremad som første hest i anden spor. Kommer frem til nummer 7, Joke Face. Indvendigt sidder 3 Viola Silas, tredje hest indvendigt, nummer 1 Classic Grand Cru, anden par udvendige 5 Striking Actions. Så har vi udvendigt i tredje par nummer 4 Rodrigo Jet, indvendigt 2 Leading Lantern, sidste feltet nummer 10 Linda de Casay, og så foran de 2 stærke heste, der kæmper, Joke Face i føring, udvendigt Local Cons. Sidste feltet har vi 6 Libecchio Griff i det, der minder om 4 par udvendigt de første 1000 meter afviklet. Vi har underkant af 11 de første 1000 meter. 10-9 de første 1000 meter på den førende 7 Joke Face, udvendigt 9 Local Conch. Så har vi indvendigt 3 Viola Silas, tredje hest indvendigt 1 Classic Grand Cru, anden hest i anden spor fortsat 5 Striking Actions, så er det 4 Rodrigo Jet, udvendigt 6 Libecchio Griff, indvendigt nummer 2 Leading Lantern, afslutter gør 10 Linda de Casay. Joke Face, den maler på foran i topfart for Colgini. Det er 7 Joke Face, 9 Local Cons forsøger. Bjørn Gub kommer i angreb med nummer 6 Libecchio Griff. Local Cons skal og mindes om opgaven for at komme helt frem. Det er Libecchio Griff, der kommer. Det er Linda de Casay. Local Cons er slået, men foran er det 7 Joke Face. Ude i banen er den også gået 3 Viola Silas. 1 Classic Grand Cru kommer hele vejen bagom og leder efter angrebsplads. 4 Rodrigo Jet er med. Det er 7 Joke Face. Det er 6 Libecchio Griff. Det er Broline Copenhagen Cup midt i banen. 6 Libecchio Griff, og Bjørn Gub har overtaget. Ude i banen 10 Linda de Casay. Classic Grand Cru forsøger. Det er Bjørn Gub, der har kontrol med den her. Nummer 6 Libecchio Griff vinder. Foran 10 Linda de Casay og 7 Joke Face. Ja, det blev Bjørn Gub. Han kørte et løb i 4 par udvendigt. Han forbedrer sig